Hvorfor er pallemøblet blevet lavet? Vi fik til opgave at lave nogle pallemøbler til Alive Festival, og det ville vi meget gerne. Hvor lang tid tog det at lave? Fra da vi begyndte at bygge dem til vi blev færdige, sådan cirka en måneds tid. Vores byghold på FGU Nordvest har arbejdet sammen med Alive Festival, dem der står for det, om at lave det perfekte pallemøbel til dem. De har så brainstormet nogle få idéer frem og tilbage, og de er så kommet frem til det her rimelig fede design, som vi selvfølgelig håber, at Alive vil blive meget glade for i fremtiden, for de kan jo bruges år efter år. Så vi håber jo også at se pallemøblerne i fremtiden til fremtidige Alive Festivaler. Kan pallemøblet noget specielt? De er modulære, man kan samle dem på lige måde man vil. Det kan være en enkelt bænk, der står for sig selv, eller en lang sofa med plads til mange folk. Så har vi også lavet en smart måde at samle dem på. Der er håndtag under, som man drejer, så ryglænet nemt kan tages af på pallerne. Så det er nemmere at opbevare til, når der ikke er festival, og de skal på lager.